er faktisk klar herovre. Let's Go Academy er et uddannelsescenter. Et sted, hvor man kan blive certificeret life coach, ligesom jeg selv. Together everyone achieves more. Hvad siger du? Siger du noget, når du boller? Eller er du helt stille? Som sådan en lille mus. Jeg er bare glad for at være med. Jamen, siger du mange lyde? Ja, det kan jeg da love dig for, jeg gør. Jeg snakker som vandfald. Nogle gange kan jeg finde på at synge sang. Skal vi kalde dig leder af outdoor-linjen, eller head of outdoor? Jeg kan ikke godt lide det på dansk, men jeg tænker bare... Jeg tror, vi kører med head of. Og så vil vi godt have dit røvhold til at pege op mod stjernerne. Jeg er simpelthen nødt til lige at... adressere den sproglige tone. Det er fordi, der er den del, der skal være op. Ja. Men vi kan jo sagtens kalde det numsehul. Numsehul. Numsehul er meget mere dig, skat. Må du være din Så du, hvor mange der lavede mærke? Så du, jeg blev bagpulet. Der var jo en storytelling i det her, som var ubetalt. Lorte storytelling, det der. Det liv her, det gider jeg ikke mere. Du skal hjælpe mig med at dø. Min far har spurgt om en fuldstændig vanvittig ting. Så længe at du har en intention om at vil hjælpe folk, så skal pengene nok komme, som Haller Juf siger. Intention. Karma tilbage. Markus. Nej. Og hun er rasende. Og den er gået viralt. Jeg gør lige nøjagtigt, hvad jeg har lyst til. Fuck! Genier har det tit svært, skat. De ensomme mennesker, ikke også?